Så er vi klar til det nye år i Gommer. Det er vi. Godt. Så er du ikke de ved at være i den alder, hvor det er sjovere at tage til fest? Gør du, hvad skal jeg? Jeg skal være. Du kan lige nå 3 minutter. Hvad skal du? For lige Er det Olli? det går lige, ja. Nej, det er ikke Olle. Ikke Olle. Oliver. Altså, jeg vil kigge lidt, hvis du pæver sådan der. Det sker ofte. And don't we know it? Så er der 2 minutter til, at... Det er det egentlig sket, det er bare passet lidt Olle, som i forberedelse. Husk, vi skal op på, sofa. Jeg skal i hvert fald op på sofaen. Så må vi andre hoppe på gulvet. Ja. Ja. I kan gøre sådan her. Så er vi sikre på, at sofaen den ikke bare skal. Ja, jeg var ked af. Men far, han kunne gøre sådan her. Nej, på hovedet. Det er kun til det eneste. Optager du stadigvæk? Ja. Okay. 15 sekunder tilbage til... Hallo, nu skal vi op. Jeg skal op på sofaen. 9, 8, 7, 6, Mor. 5, 4, 3, 2, 1. Go, go, go! Det var ikke engang nærheden. Kom nu. Sådan der, nu har han på min arm. Har han på min arm. Bare hælde op i Ja, den. bare. Ja. Det er roséagtigt, når der er sådan der har været. Det er noget andet lige før. Skud af. Ja, men nu skal vi lige have det her. Nej. Nej, det er mega sjovt. Ja, men ikke lige mens der bliver sunget den der. Mega kedelig sang. Gør det til 2. Hold op, en stejl fire. Skal du også op? Har du det? Ja. Har du kommet til, eller hvad? Nej, det er ikke det der. De kører jo. Vi ses derude.